Jamen, man skal jo begge parter skal have en vilje til at ville det her. Det er i hvert fald den første forudsætning. Og det vi sådan set startede med i sin tid, det var, at vi jo sad sammen en aften og snakkede, eller til en fest, eller hvad det nu var. Og at vi hver især manglede det ene eller det andet. Og så sagde jeg, jamen, kan vi bare gå i gang med at prøve at bytte jord og bytte husstykkeødninger og sådan nogle ting. Det var sådan set den måde, det startede på her, i hvert fald den ene. Den anden, det var så en, der simpelthen henvendte sig til mig, om jeg var interesseret i at lave nogle bytning. Fordi han manglede nemlig næringsstoffer til hans jord, altså husdyr og gødning. Og så det ville jeg gerne, fordi jeg havde den målsætning om at ville være selvforsynende med foder her på gården. For vi startede bare lige helt med det helt basale, bare lige med at bytte noget jord, eller bytte noget husdyrgødning og sådan noget afgrøder. Men vi har så øget den samarbejde i og med, at jeg nu også, han får noget jord af mig, hvor han kan dyrke hans afgrøder. Det er så særligt de der kornafgrøder der. Og hvor jeg så henter græs over ved ham. Så han får et meget bedre og skarpere sædskifte, for det er noget af det, der er vigtigt i et økologisk landbrug, hvis du skal have noget ud af, det er, at du får en skarp sædskifte. Det samarbejde, jeg har med Frode, det gør, at det er en mulighed at dyrke nogle større mængder. Fordi vi bytter det lidt rundt på jorden, hvor jeg så har noget klogræs til hans hø, og jeg kan dyrke noget korn over på hans jord. Så det betyder faktisk alt for, at det kan få den størrelse, vi gerne vil. Hvis jeg ikke havde det samarbejde med Frode, så var det blevet ved med at være en hobby, det her. Nu har vi muligheder for at dyrke lidt større mængder og sådan noget, så med det samarbejde her, tror vi selv på i løbet af 4-5 år, at det bliver hovedindtægten i familien, det bliver det her mølleri. Jamen her har vi så vores dybstrøelse liggende, det vi også kalder møg. Og det er jo noget af det, som planteavlerne især har brug for, når de skal have deres næringsstofsbehov opfyldt. Og lige sådan over på den anden herovre, her har vi så gylde, som de også får noget af, som vi kører ud til dem om foråret. Det er gode ved at arbejde sammen med de andre landmænd, det er jo, at vi også får opbygget et eller andet socialt fællesskab. Hvor vi begynder at snakke tingene igennem, og så får vi måske nye idéer til, hvad vi kan begynde at samarbejde på sigt. Vi har ikke været nødt til at skulle investere i alt maskineri og sådan noget, fordi Frode han laver lidt for mig, og jeg laver lidt for ham på hans mark og sådan. Så det er rigtig godt. Specielt når man er så små som vi er, så er det fint. Frode kan rigtig godt lide at dyrke jorden, og det kan vi også, og så kommer der nogle fantastiske planter ud af det. Så samarbejdet bygger på nogle fælles interesser, tror jeg. Det er det, der er det vigtigste, hvis man skal finde en samarbejdspartner. Det er i hvert fald været det vigtigste for os. Så jeg har i hvert fald stor glæde af det her samarbejde, fordi det var jo min målsætning, det var jo det der med at blive selvforsynende fod, og det er jeg så blevet nu her. Og det er virkelig en glædelig oplevelse for både mig og min familie der.